Hammam betyder sådan set bare bad på tyrkisk. Og man kan sige, at de tyrkiske bade er en videreudvikling af de romerske bade. Når man skal have en hammambehandling, så kommer man først ind og får udleveret håndklæder. Så skal man dusche, og så skal man i sauna i 10 minutter eller 15 minutter og blive dejligt varm. Så når porerne er ved at åbne, og kroppen er ved at blive varm, så henter behandlerne ind i selve hammammen. Og så kommer du op og ligger på den store varme navlesten, som er marmor. Og der kommer du op og ligger på et sæbeleje. Så bliver du dækket ind i sæbe. Så bliver du sæbemasseret, og så bliver du skrubbet. De her arrangementer, vi har haft her, det har jo været nogle helt specielle arrangementer, fordi det har været et led i Golden Days Festivalen, der handler om tro, og så har det også været tilknyttet det initiativ, der hedder Rejsen Fortsætter, som har noget at gøre med fejringen af 250-året for den arabiske rejse. Så der har vi lavet nogle specielle arrangementer, som handler om arabisk renselse. Hammamrummet, det er jo så bygget af vores økoven der, Flemming Abrahamsen fra Fornyet Energi. Han har lavet hammammen, tegnet den, og masseovnen har han også bygget sammen med sine folk. Og der har lavet vi så den der kuppel, som vi så isolerede med sådan noget perlitte, fordi vi vil gerne have sådan nogle bæredygtige materialer også. Vi gider ikke have noget, som du ikke kan eller afskaffe. Så vi bruger nogle andre materialer, noget der hedder perlitte, som er sådan en stenart, der er meget luftig. Og den har de så brugt til at isolere den med. For eksempel så har vi brugt nogle urtepotter, vi har købt til at lave hullerne i. Og så har vi så støbt den der hammamkuppel op. Der har vi alle vores dejlige produkter, som vi bruger i hammambehandling. Og vi bestræber os på at bruge økologiske produkter selvfølgelig. Vi har den her fantastiske olivenoliesæbe, som er produceret i Tyrkiet. Og det er en ren olivenoliesæbe, som har en lille smule olie af laurbær i. Så det er en traditionel hammamsæbe. Så er der også en mynteskrub, som vi bruger, som giver en fantastisk peeling, fordi mynten renser og åbner også for luftvejene. Hammambehandlinger, det henvender sig til en meget bred målgruppe. Vi har børn helt ned til 8 år, som kommer med deres familie og går i hammam. Men typisk så vil det også være kvinder, det vil være mænd, det vil være kærestepar, det vil være mor og datter. Alle kan faktisk få en hammambehandling.